Eneris og berides her af Lotte Skjærbæk. Resultatet for klatterne nummer 865, Livia E. reddet af Mathias Tobier, trav 7,9, skridt 8,5, galop 7,9, ridelighed 8,0, kapacitet 8,2 og en samlet score på 8,10 og en foreløbig anden plads til Mathias Tobier med Livia E.
Og her var det Jørgen Stjernberg med kasse nummer 853, Safir.